Jes Dorf ringer til Jeppe kl. 22 og spørger, om han ikke har lyst til at komme ud og få en bid natmad sammen med Søren Kaster og ham selv. Jeppe takker ja, og efter at have afsluttet sin direkte nyhedsudsendelse på TV3, tager han ind for at møde sine venner på restaurant Phoenix i København. Hvad Jeppe ikke ved er, at samtlige personer i restauranten er statister og skuespillere, også tjeneren, og at de alle sammen er en del af Ring Fup. Har jeg ikke lige set ham, ser vi? Ja. Det var helt fantastisk. Rigtig hjertelig velkommen. Værsgo. Nej, det var fandme godt rykket. Må jeg sige hej? Ups. Skæv. Åh, jeg er skæv. Jeg har fulgt med. Hvad var det set og sket, du var på? Jeg synes bare, du var så god der. Du var så frisk, altså. Ja, så var det, som var med på CV næsten, altså. Men Jens Garbo og jeg var så en kæreste, ikke? Altså, Jeppe Søg, jeg sagde. Ja, men jeg skal sørge for kagen lige der på vej. Ja, det ville være dejligt. Nu vil vi søge. De sidder og ryger cigaren i den anden, skulle jeg ikke lige få den slukket, så de generer dem, ikke? Han er lidt over. Ja, hvad så, vi ryger også? Ja. Og med, det er åbenbart kun cigaret. Det går ikke noget, der. Jeg har slået den, så det, nå, det går ikke noget. Men vi må gerne ryge vores cigaret. Jo, det er helt fint. Det er fint. Jo, det er blandet med ost. Nej, det er rygeost. Tak for det. Ja, det skal jeg få plads ind. Har du haft en antikisk spørgsmål? Værsgo. Hvad var det? Værsgo. Du har haft tre. Det var det tre? Den fik jeg. Ja. Undskyld. Der var lige en konjak her. Værsgo. Ej, helt ærligt. Nå, kommer vi fra fjernsynet, men du behøver ikke tage dem fra de andre. Nå, men det kan ikke. Det skal I tænke på. Det er altid helt okay. Godt. Okay. Nej. Kan ikke sætte dem tilbage? Nå, kan vi ikke bare dele de to, der er? Altså, det ser ikke ud som om, at de ryster dem, så er det sådan. Okay. Så må han ikke engang ryge cigaret. For at se, hvordan det er oser, mand. Undskyld, men jeg er nødt til at... Undskyld, men... Det kan ikke være så højrystet. Undskyld, men jeg er nødt til at bede jer om at ikke være så... Undskyld! Undskyld, men jeg er nødt til at bede mig om at være... Det gør han sgu da ikke, det der. Det gør han. Vi har tre kæmpe ting, folk siden her nede, der sidder og prøver at arbejde lidt. Jamen, vi synger bare med, så. Kan vi ikke bare synge med? Hey og til... Vi synger bare med, altså. Nå, men jeg forstår, I sidder og arbejder lidt, så... Ja, nej, ikke rigtig vildt. Så drikker man jo ikke. Nå, det ved jeg ikke. Sådan efter fyre aften, ikke? Jo, men altså, det er okay. Det gør ikke. Så... Nå, men jeg... Det kan være, der bestemt altså, kaffe. Jeg er ked af, at de forstyrrer det derfor. Altså, det, jeg gør det for jeres skyld, ikke? Ja, det er mere. Så jeg håber, det er det er okay. Ja, Er du sikker, Jeppe? Altså, det gør ikke noget, kan der hjælpe, vel? Nej, det er... Okay. Det er ordentligt. Det er... Okay. Ja. Han har sikkert også været længe på arbejde nu. Ja, undskyld, jeg så på styr hele tiden. Den VN nummer, jeg så et billede. Jeg vil prøve at se et billede sammen med dig, hvis det er okay. Hvad kan du bruge det til? Til min skrætbog. Hvis du kun bruger det selv? Ja, naturligvis. Ja. Jeg tror ikke engang, det er dig, han vil have. Så jo, jeg vil gerne have, hvis Jens Garbo og Jeppe lige var sammen, og hvis du vil tage det. Vil du henover mod det? Så siger jeg, skal ikke have med. Så det er simpelthen bare... Nej, nu er min tur til lige for nærmere. Ja, okay. Jeg tror, hvis du tager det sådan herovre fra, ja. Okay. Så tror jeg, det er bedst, hvis du går lidt tilbage. Så hvis vi kan, samles her. Ja. Smil, kom. Yes, du er lidt for stor til. Ja, okay. Alle... Smil, kom. Ja. Ja, så smil. Okay. Og så kan du ikke tage et til? Bare lige sådan. Må jeg ikke være med så? Nej, jeg synes lige, kan vi ikke have et også til? Det kan det da godt. Så smil. Kom. Jeg smiler lige. Tak, tusind tak. Hold op. Jeg troede, der kom sådan en del TV-gør, ikke det kommer? Kriminalinspektør Poulsen, god aften. Rigtig hjertelig velkommen. Der er stambord, måske til. Hvis de tager bord nede i hjørnet, ikke? Vil I være hjælp og hjælp?
smidt væk. Kæft, hvis man fik det sådan, altså. Hvad skete der? Han smed to væk, fordi han kom, ham der. Han er vildt. Ham havde jeg ikke set før, hvad han så er det da træls at få sådan en stilling, ikke? Hvis man virkelig er så stor, at folk bliver smidt væk. Man kan også ikke tale med nogen. Man kan bare sige, for sådan en tjener der. Surt liv. Tjener? Vi kan synge en sang, så kom. Ja, ja. Skal vi synge en sang? Jo, det kunne være sjovt. Lad vi. Luna. Klemmer du sig om undskyld? Ja, ja, det er. Du, jeg tænker på, kunne du finde noget? Skal jeg være? Jeg ved, at man ikke skal have et billede. Nej, han skal bare få det. Nå? Nu gjorde han det sgu. Nej. Tjener? Ja, lige når det tager dig. Ja, det er ikke. Det kan mormors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave i år, som hun har ønsket sig i år med dejlig chokolade og kager. Nu er jeg nødt til at bede, jeg har en hjemmeskole på. Undskyld. Jeg har allerede sagt det en gang. Jeg er nødt til. De sidder og forsøger at arbejde nu. Hun skal leve. Hun skal leve. Sådan. Det er frygtelig ked af. Det skal ikke ske igen. Jeg bliver også snart ked af det, synes jeg. Men hvis ikke hun får lov til at synge eller noget. Det skal ikke ske igen. Nej, det er ikke det. Vi fik de andre tallerken. Hey, tænder. Jeg har aldrig været her før, jeg tror heller ikke, jeg kommer igen. Du lyder ringer til mig. Ja, så er vi ude af skole. Skål og tillykke. Skål. Skål. Det er sgu godt, de holder humøret på dig. Du gør det helt meget. Det er gerne din mor. Det er gerne din mor. Vil du sørge for en egen til bord her? De er på vej hjem. Ja, men jeg er nødt til at bede mig om forladelse. Ja, men jeg er nødt til at bede mig om forladelse. Vi har gæster, der sidder inde, som gerne vil have et arbejdsbrug. Så vi kan tage nu, at receptionen er ude. Vi arbejder. Vi sidder og drikker stille. Det er helt fint. Og vi sidder og snakker lidt og synger lidt med og sådan noget. Ved du, jeg synes, det, nej, men det er helt fint. Det skal de ikke tænke på. Jeg, bare de har det godt hernede, så er det helt fint. Det har vi da ikke længere nu. Det håber jeg så sandt, at de har. Det kan ikke behandle. Så det skal ikke. Ja, god fødselsdag. Det skal de ikke, det skal de ikke tænke på. Ja, det skal du sørge med heller ikke. Ej, det synes jeg altså. Ej, jeg er også lidt rystet. Søg. Ja, okay. Ja. Den står der helt ude på. Næste lidt til. Mad, det smager også. Nej, kæft, jeg sætter aldrig mine ben her, mine. Det er rystet. Har du oplevet sådan noget før? Ja. Hvad møder vi i byen senere? Ja. Så kan vi give en kold. Ja. Kan du ikke skaffe mig et bord? Jeg tror, det er svært. Alt er op til en eller anden måde, jeg skal have noget mad nu. Hvis du lige venter her, så skal jeg lige prøve at se, hvad jeg kan gøre for dem. Skal jeg lige prøve at se, hvad jeg kan gøre? Er I ved at være færdige her? Må jeg have lov til at komme med en regning? Jeg har på bordet, der kommer en gæst, som gerne vil have lidt at spise. Ja. Så er der jo et bord dernede. Der står en lagkage til ham også. Ja. Jeg er lige ved at fikse bord herovre. Hvad? Hvad sidder jeg? Ja, I kan få bord her lige om et øjeblik. Jeg skal bare lige have de her. Jamen, så bliver jeg ned. Gæster. Du kan godt sidde her. Ja, I må godt sidde her. Er I færdige nu? Kan vi få lov til? Kan vi huske at få lov til? Du kan godt sidde her. Nej. Hvem er jeg? Det er over. Okay, må jeg høre nummer, yes. Hvad skal man med fjender, når man har rigtige venner? Ja, det er jo det. Hvordan var det at blive fubbet? Jamen, det er jo det værste, jeg overhovedet kunne fubbe mig i, det der. For jeg hader at blive behandlet som noget, bare fordi jeg har det job, som jeg har. Det, kan man, det er også helt tydeligt, ikke? Jo, det kan man ikke. Ej, det er ubehageligt.